Så venner, i dag der skal vi ind til Palma, og vi har lige gjort os klar. Nu skal vi faktisk ned og spise noget morgenmad. Ja, det skal vi. Vi er travlt. Ej. Vi skal jo som sagt ind til Palma, så det vil altså sige, at vi lige har bestilt en taxa, som kommer og henter os her kl. 10. Vi har simpelthen ikke spist morgenmad endnu, fordi at vi vil gå direkte fra morgenmaden hen til receptionen, hvor vi bliver hentet. Men nu er vi altså også gjort klar. Alma, hun sidder lige her. Hun er ret træt faktisk. Så nu skal vi ned og spise, og så kan det være, at hun måske tager en lille lur i bilen på vej derhen. Vi er simpelthen med at få receptionen til at bestille en taxa. Til os. Det er simpelthen fordi, at vi sad og undersøgte mange muligheder, og så gjorde jeg lidt sent i går aftes, så det var også lidt nogle dyre løsninger, og vi overvejede også lidt at lege en bil faktisk. Men jeg tror faktisk, at den bedste løsning, det er bare, at vi har fået dem til at bestille en taxa til os. Men ja, det er sådan set det, der er vores plan. Morgenmaden hernede, den er sådan lidt kaos, så jeg har så lige haft det opdateret. Nu er vi sådan set færdige med at spise, og nu har Alma fat i kameraet. Hej. Nu er vi sådan set færdige med at spise, så vi skal egentlig bare hen og finde vores taxa. Vi har ikke fået vores kaffe. Jeg har fundet den første morgen, der var her, der fandt jeg en kaffe. Nå, det kan være, at vi skal finde en kaffe her senere. Vi kunne også bare gå op til maskinen og tage en. Så er vores taxa kommet, og det er igen sådan en stor vogn. Jeg ved ikke, om det er fordi, vi skal have børnesædet med, at det er sådan noget, vi får. Det tror jeg. Tror du det? Ja, jeg tror. Vi har lige klapvognen med her om bagi. Og så har Simon pakket en rygsæk med tingene, så vi ikke skulle slæbe på pusletask. Er du klar til at komme ud og køre bil, skat? Okay, det er du. Så kan vi sidde her. Nu er vi bare på vej til Palma, og det er jo Mallorcas største by. Så det er altså der butikkerne er. Der er Zara, Mango, Louis Vuitton og H&M. Så vores plan, det, eller min plan, det er bare, at jeg skal sådan shoppe en lille smule måske. Kigge lidt butikker i hvert fald, så skal vi spise noget mad og... Ja, bare gå rundt og se byen. Så ikke noget sådan vildt, men bare stille og roligt. Og en dejlig dag, så får vi også lige set lidt af Mallorca. Så vi ikke kun er i Alcudia, men lige får set Palma også. Guk-guk. Så er vi simpelthen ankommet her til Palma. Vi er lige blevet sat af. Alma er blevet placeret her i klapvognen. Og nu skal vi lige huske det her spot, fordi så bliver vi altså hentet her igen i aften. Vi har sagt til ham, at han gerne må komme og hente os her klokken 7. Så vi har altså hele dagen i Palma. Nu skal vi ud og undersøge, hvad vi skal. Jeg ved, der ligger noget Mango og noget Zara her tæt på. Vi skal også i Sephora, for jeg mangler faktisk noget øjenbrynsprodukt. Jeg har næsten ikke mere tilbage den der, jeg har. Det var meningen, at jeg skulle finde det i lufthavnen, men det fandt jeg bare aldrig. Så det er sådan set faktisk dagens vigtigste mission i dag. Jeg skal lige se, om vi overhovedet skal den her vej. Vi er lige gået ind i første butik, fordi at jeg tror, jeg kan finde noget til mit øjenbryn herinde. Det ser jo flot her egentlig er. Okay, jeg tror bare, jeg skal have den her fra NYX. Den plejer at fungere ret godt. Det er simpelthen den her, jeg går med. Næste stop, det må altså være herinde i Bershka. Skal vi lige se, om jeg kan finde noget derinde. Ej, den ser stor ud, den butik. Simon han spottede lige her fra den anden side af vejen, at der er en Mango Kids. Der skal vi altså lige ind og kigge. Spørgsmålet er, om det er for stort til Alma, eller om hun godt kan passe nogle af de her størrelser. Cute. Nu har jeg simpelthen ført os ned igennem den her lille bitte gade. Det er da virkelig Spanien, vi får set her, føler jeg. Jeg har sat GPS'en til Louis Vuitton. Og indtil videre, der er jeg simpelthen kun fået shoppet til Alma. Men det er åbenbart lidt nemmere for mig nogle gange at shoppe til hende. Så jeg har været inde og prøve flere forskellige ting. Vi skal videre den her vej. Okay, det var faktisk en vej, den vi gik på. Ja. Altså, prøv lige at se det her. Jeg tror, vi skal den her vej. Det er lidt kun sådan noget 2 minutter siden. Jeg sidst opdaterede jeg nede i de der små gader, og nu er vi kommet til sådan et kæmpe torv med en masse spisesteder. Har altså ret hyggeligt. Prøv lige at se det derovre. Sådan blomster. Noget, der hedder brunchet, der er bare proppet derhenne. Og så er der altså en masse steder herude, man også kan sidde og spise. Det ser altså ret hyggeligt ud her. Måske vi skal have os noget frokost her. Vi er altså lige gået i de hyggeligste gader her i Palma. Det er nogle virkelig små, smalle gader, og så var der bare alle mulige butikker og nogen, der spillede musik og sådan noget. Virkelig hyggeligt. Men nu har vi faktisk fået øje på Louis Vuitton hernede. Det er ikke fordi, jeg sådan skal noget specifikt der, men vi skal bare lige ind og kigge lidt. Så nu tager vi altså lige derned og kigger lidt rundt, og så tror jeg virkelig lige, vi skal til at finde noget mad bagefter. Hej. Hej. Hvad laver vi nu? Nu har vi lige sat os her ved en lille restaurant. Det var lidt svært at vælge, men nu har vi altså endelig sat os og bestilt noget mad. Alma sover stadigvæk, men vi er ret sultne. Så når hun vågner og bliver sulten, så må vi se, hvorhen vi er, og så får hun bare noget. Ja. Vi har udsigt til en borg.
Er det en form, det der? Det synes jeg, det ligner. Kan jeg lige få lov til at kigge på Alma? Kan lige Alma, hun ligger lige herinde og sover. Mega cute. Jeg har lige givet hende en lille tæppe på. Så er de her i skyggen nemlig. Men ellers har hun en ret god temperatur derinde. Og prøv at se herovre bag Simon. Ej, det kan man overhovedet ikke se. Ej, jeg tror ikke, man kan se det på kamera. Nå, men i hvert fald så ligger havnen lige derhenne, og det er ret hyggeligt med alle de her palmer og sådan noget. Vi har fået vores mad her. Jeg har simpelthen bestilt en pasta bolo. Rimelig simpelt, men det var også lige det, jeg havde lyst til. Skal du smage noget af den, skat? Du sidder med fødderne op på bordet. Altså, hvor er her flot. Totalt summer vibes. Ej, den der ser altså hyggelig ud, den lille restaurant. Kommer cyklerne. Vi er altså lige gået her ind i Sarah Home, hvor jeg har fundet det her ret cute, og så med en underkop til, og så også den her til sukker, fordi sådan en mangler vi. Men Simon synes, det er en dårlig idé at have med hjem i kufferten, så nu har jeg altså lige fundet det online, og så tænker jeg bare, at jeg bestiller hjem. Det er måske også lidt mere sikkert. Men nu har jeg det i hvert fald fundet det, og tænkte lige, at jeg vil vise jer det. Det er i hvert fald ret cute, det her, synes jeg. Så nu vil jeg lige kigge lidt videre her, og så lige se, om jeg eventuelt kan finde noget mere, som jeg skal bestille hjem. Vi har lige købt en lille is. Skal du smage? Du er heldig, skat. Ja. Vi har spist vores is færdig, og nu shopper vi bare lidt videre og får tiden til at gå. Jeg tænker, at vi skal spise aftensmad om en lille times tid eller sådan noget, fordi vi bliver hentet igen her klokken 7. Klokken er lige nu lidt over 4. Så vi render sådan set bare og slapper af. Det er meget chill. Render og kigger i lidt butikker og sådan lidt. Nu skal vi over i H&M og kigge lidt. Det ser altså ikke rigtig ud til, at jeg finder noget herinde, så jeg tror bare, at vi skal finde en anden butik og kigge lidt videre i. Så har vi lige sat os ned ved det her sted, der hedder Lilis. Har ret cute. Vi har lige bestilt en iskaffe hver, mens Alma hun lige sover. Så sidder vi altså bare lige her og slapper lidt af i benene. Skal vi lige lave en taste test? Det er okay. Det kunne have været bedre. Det smager mest bare mælk. Du kan også se, den er jo bleg. Ja, det smager basically bare mælk. Kan du lide den så? Jeg har faktisk helt glemt at opdatere, men vi sidder lige over og spiser noget tapas. Nu er det så godt nok spist det meste af det, men jeg kan lige sætte et billede ind af det her, hvordan det ser ud. Det er i hvert fald ret lækkert. Hvad spiser du nu? Alma har ikke lige vil spise så meget af det, men vi har heldigvis stadigvæk lidt snacks til hende, og så skal vi til at tilbage til det sted, hvor vi skal mødes med vores chauffør. Han sidder og spiser, skat. Så det spiser aftensmad. Skal lige se, hvad jeg købte i dag. Vi var inde i Mango Kitsio, hvor jeg fandt lidt. Så tager vi lige den her af. Okay, seje. Wow. Du har været så vild med fars solbriller. Ja, nu har du din egen. Sådan. Vi er tilbage på hotelværelset, og jeg tænkte lige, at jeg ville vise jer, hvad jeg har købt, fordi det er virkelig ikke særlig meget. Men det er simpelthen posen, og der er ikke flere. Jeg var lige inde og købe noget til min øjenbryn, og der købte jeg altså den her brow pencil fra NYX. Alma, hvad laver du derovre? Så det er altså bare den her i farven Taupe. Så har jeg også købt en billig makeup børste, fordi Alma hun altid gerne vil have fat i mine. Men der er jo rimelig meget makeup på, så jeg tænkte, nu køber jeg bare lige en billig en, som jeg kan give til Alma. Så kan hun sidde og lege med den. Og det sidste der er, det er altså fra Mango Kids, hvor jeg jo så fandt et par ting til Alma. For det første så var der solbrillerne her, som I jo lige så. Det er altså de her små mega cute nogen, og dem gav jeg 10 euro for. Så har jeg også købt et par shorts og en top til hende, som hun altså kan bruge her til sommer. Jeg købte det største 86, som hedder 12-18 måneder, og hun er jo 12 måneder nu. Så der er altså de her små shorts. Jeg ved ikke sådan, hvor godt det fungerer med blæ og sådan noget, men jeg synes, det var ret cute. Jeg har også et par hvide shorts til hende derhjemme fra Zara, så nu har hun altså et par sådan denim farve. Og så dertil, der købte jeg bare en hvid trøje. Den er sådan ret simpel med en lille flæse, blonde-agtig noget her ved ærmet. Den her gav jeg også 10 euro for, og shortsene, dem gav jeg 13 euro for, så det er sådan noget 100 kroner for dem her, og så lidt mindre for de to andre ting. Så det var sådan set bare det hele. Nu skal Alma i karbad, og imens jeg lige har Alma i bad. Oj, hvad kunne du tænke dig? Kunne du tænke dig noget af det her? Nå, imens jeg lige har Alma i bad, så går Simon ned og køber lidt snacks. Okay, den skal vi bare åbne. Er det bare klar? Hun skal så også lige have noget at spise inden. Så får vi lige lidt at spise så i bad. Er du klar til det?